13, og det her, det er, hvad er det, 9. episode af Jeg er ikke vores lille, sikker. af vores lille Minecraft Let's Play, så ja, vi er jo godt i gang. Hov. Og hvad? Hvordan fanden er det muligt? Hvad nu? Jeg kom til at ødelægge en blok, i stedet for at ødelægge det der rail noget. Nice. Hvorfor? Nej, nemlig ikke nice. Creeper, creeper, dø. Okay, piss. Den nederen, de kan springe cobblestone, men den får dem brække igen. Så skal vi bare have obsidian. Obsidian er syvet. Jeg hakker det ikke da. Det gør jeg heller ikke. Ellers tak. Men tak for, fordi du spurgte. Fordi jeg spurgte? Ja. Om du ville hakke det? Det gider jeg ikke. Nå, nej, det ved jeg godt. Vi skal lave en knap. En knap, det er jeg god til. Jeg er altså ikke din pressure plate, jo. Det var ikke engang en pleasure plate. Vi skal altså have... Kan du ikke lige finde ud af, hvordan man laver en låge? Jo. Godt. Nej, den der opskrift står der slet ikke engang. Jo. Man gør ikke. Hvad fanden er det for en side, du er inde på så? Wiki... Det der Wikipedia... Nej, Wikicrafting. For 2 sekunder. Jeg er nødt til lige, jeg skal lige hurtigt. Hvis et pis kom, så... Lortetelefon. Kom så! Hvad nu? Det er bare min lortetelefon, der ikke gider. Tak. Hvorfor gør du det fra din telefon? Fordi... Der har jeg... Nå, det gider jeg ikke. The shit doesn't work. Kom nu, crafting. Har det så? Okay. Sådan der. Ja, hvor meget glas. Har du lige taget alt glasset? Nej, på det tror jeg ikke. Hvor har du gjort af glas?
Hvad? Jeg har det lige hurtigt. Så hit med det. Med lige nede i kælderen. Kælderen? Men jeg skulle lige sætte en knap. Fanden er det? Har du noget lys hernede? Jo. Hvad? Har jeg overhovedet min brightness helt op? Ja. Du kan ikke finde op. Ah! Hvor fanden er du henne? På. Ja, der. Jeg er lige her. Jeg står oven i dig. Jeg går lige op. Ja, jeg kan ikke finde op. Ja, det er lige bare den vej, du kom fra, jo. Prøv lige at komme ned med nogle fakler til mig. Kan du ikke se noget? Nej, jeg kan ikke. Men jeg har kun dem her. Tak. Sæt lige en mere. Tak. Godt. Så hit lige med det glas der. Yes. Godt, hvad jeg skal bruge flere. Nej, det jeg behøver ikke. Mad, hvorfor har jeg sand? Her er dit sand. Hvorfor har vi ikke mere træ? Jo, jeg har ikke så meget træ på mig. Du går ud og fælder noget, så. Så, nu får vi snart glas. Glass silhouetted. Nøj. Det er fail. Another fail from Race Moves. Yeah, another fail from me. Jeg går ned og miner. Hvorfor? Jamen, jeg har bare lyst. Men du miner hele tiden. Fair nok. Vi skal i gang med at bygge noget her. For helvede, hvor jeg ikke bare kan ramme i det. Jeg kan sgu ikke ramme hullet. Okay, Rasmus. Ret at vide. Prøv at sige det en gang til. Så prøv før du siger det. Du ikke ramme hullet. Så prøv lige at tænke dig om, hvad du lige sagde. Jeg ved sgu da godt, hvad jeg sagde. Jeg sagde, jeg ikke kunne ramme hullet. Ja, høj. Det er sgu da rigtigt nok. Det er lækkert at tale om, når man sidder og laver en let's play. Yes. På YouTube. Vi må nok hellere stoppe. Ja. Altså ikke stoppe med at filme. Nej. Nu bliver det nat. Åh, der var guld. Nej. Du døde ikke, vel? Jo. Nej. Nej. Det er et chat, du ikke gjorde. Jamen, jeg har ingen... Jo, jeg har fandme her også. Har du stadig din diamond støtter? Ja. Gider du godt lade være med det, hvis du dør? Jeg dør aldrig. Åh, nu Rasmus, jeg mangler træ. Jamen, så fæld den ud. I stedet for bare at løbe rundt om mig konstant. Jeg mangler træ! Jamen så kom op til mig, jeg har noget. Dum dit dum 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 dum. Nej, vi skal have noget mere.
ikke godt lide at gøre skade på mig selv. Næh, hvor bliver det et fint lille hus. Kæft, hvor bliver det her bare totalt smadret af creepers. That was not me. Hallo Asmus? Ja? Nå, synes du var væk? Nej. Synes du var væk? Ah. Er det bare mig, der lagger serveren lige nu? Det kan godt passe, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke samle ting op. Og det er at tjekke om din bærbe, den er gået stand by. Sådan der. Wow. Nå, hvad var det, jeg skulle have? Du skal have omgang tæsk. Okay. Det andet, hvor meget cobblestone har du? 31 stykker. Jeg går ned ad mig. Nej, du gør ikke. Jo. Nej. Jo. Okay. Så går jeg ned med toget først, og sender det lige op til dig. Det er jo. Så skal du med, eller hvad? Ja. Kom. Hvorfor har du ikke sat nogen fakler? Hvorfor sætter du ikke nogen fakler? Fordi jeg ikke har nogen. Jeg har heller ikke nogen. Du har redstone torches. Ja. Vi ses. Er der galler dit? Jeg sender toget op igen, bare gå tilbage. Godt. Så husk at trykke på knappen, der er bag den, når, det kommer, når den kommer. Pas på, den kommer nu. Tror jeg. Hvordan har du fået alt det guld? Fandt det. Vi for helvede, Asmus. Jeg sagde til dig, at du ikke skulle bruge game mode. Jamen, vi var nødt til at have noget. Nå. Ja, ja. Så kommer den. Nej, det gør den ikke. Hvad sker der? For helvede. Skal jeg lige lave en selv, eller hvad? Nej. Det burde virke nu. Gør man ikke nu? Det ved jeg ikke, hvad der er lang tid. Hvad sker der, mand? Der ligger i hvert fald en oppe i Ved du hvad, jeg kommer bare ned, det er sgu hurtigere. Ja, det her er din lille lækre mine. Har du noget kul på dig? Nej. For helvede. Au. Du kan tage det. Noget kul her. Ja, der er sikkert lidt mørkt, men det må I skulle lige undskylde. Der! Ah! God, cool. Og dia. Har du fundet dia? Nej. Bøs. Haha. Også dig. Ej. You horny bitch. Du er så horny. Ja, du er. Du er så horny. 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 Oh, yes. Ikke falde ned i lava. Nå, jeg skal bruge
ekstremt meget cobblestone, så... Jeg skal bruge guld. Jeg ved nemlig, hvor der er guld. Okay. Jeg er nemlig 17 en gay point. En gay point? Mhm. Okay, nu graver jeg mig bare den her vej. Har du sat en tid på? 3 minutter eller sådan. 2,5. Tilbage. Ja. Det var fedt, hvis jeg spilte det, jeg tænkte, så bare han Destruction Catalyst. Jamen, jeg gider ikke spille det. Jo, du gider. Jeg ikke. Ved, du, jeg ved, gider du gider. Ikke. Jeg ved, du gider. Jeg gider ikke spille det. Nu gider du godt. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Prøv at sige diamant. Diamant? Ja, det har jeg lige fundet. Det er da godt. Hvor mange? Wow. 2, 3, 4. Nej, der er meget her da. Hvad har jeg? 10 stykker nu? I alt. Perfekt. Jeg har 2 stykker. Jamen, jeg har 10 diger. Ja, jeg er glad. Jeg har bare den føling af, at jeg begynder at skrige, fordi jeg er død. Nej. Nej, jeg er død ikke. Nå, jeg går. Kommer du med op? Og sov. Ja, vi skal slutte om 15 sekunder. Jamen, kan man egentlig ikke bare trykke skrådstræk home? Nej. Nå, kan I have det? Vi ses i næste episode. Husk at like og subscribe. Og subscribe mig. Nej, ikke mig. Jo, også mig.